Jeg synes, der var lækrest, det var hende. Han kommer også til den lys. Ja. Anyways, min pointe var, jeg havde hende i lilla. Ja, og det var hende, den jeg der havde... spøgelse. Var det ikke dog? Jeg ved ikke, om jeg havde hende eller en af de der sidekarakterer. Anyways, det var den eneste dukke, jeg havde, som jeg synes var sådan der hot one, fordi deres body er mega Så er der ikke en, der kan lave min højre hånd? Og så var det bare det, fordi jeg var bare alene i Kroatien i 3 uger, og så var det bare det, jeg lavede. Det er mega meget. Ja. Men jeg tror, at det er gejlagt inden vi er kommet i tøjet. Hvad? Jeg tror, det bliver lagt nejlagt inden vi kommer i tøjet. Bro. Vi bliver nødt til at give dig din strømpe på. Det venter det tørt, ikke? Men det er jo rødt. Ej, det er tørt. Det er seriøst, jeg tror, det er det mest cheap fucking nylon nogensinde, men for some reason er det sådan bedre end... Ja, de er alle sammen. Og det der W7, det er det der fucking cheap. Jamen, jeg synes bare, den er sådan bedre end Essie, fordi... Essie er så dårligt. Det er så fucking... Men Essie er okay dyr, rigtig. Jo! Fordi det skal forestille at være sådan... Men det bliver så hurtigt tykt. Ja, men de er de billige. Men de er fucking gode. De er vildt gode, men de er også mega billige. Eller, det er også sådan 30 kroner. De er også gode. Okay. Men du ser fucking trænet med det her røde her. Ja, oh my god. Jeg har faktisk set på Instagram, at man kan tage sådan noget beta-carotene, som er det, der er i gulerødder, når man spiser mange gulerødder. Så giver man jo egentlig orange, eller sådan lidt tan i det, ikke? Så det har jeg bare overvejet at tage, så jeg sådan en pige, et skål, hvor man hedder det. Hun har bare drukket gulerodsjuice, og så har hun bare gjort det i sådan et helt år, og så sagde hun efter 2 måneder kunne se det i håndfladerne, og så blev hun bare ved i 8 måneder kunne se det i hele hendes ansigt. Og så kan man se, at hun har en tvillingesøster, det ligner oprigtigt hinanden på en fucking prik, og hun er tan. Altså hun er tan. Jeg føler også, det er et underligt sted, at det starter i håndfladerne. Det er der, hvor jeg har mindst lyst til at være tan. Ja, og det er ikke engang tan, det er orange. Plus det er sådan, alle børn ser ud, synes jeg. Alle børn. Jamen, fordi børn spiser så meget. Om 7 dage og 5 timer og 24 minutter og 2 sekunder, der kommer der en 25 anniversary edition af Upside Down. Hvad, et nyt album? Eller? Men altså så, jeg tror bare det er sådan... Jeg tror, det er hende, der så synger det. Men ligner det ikke godt? Ligner det ikke, man godt kan høre det? Når forsmag på tracklist. Har I set de der? Nej, jo, se. Så kan man høre alle de her sang. Og så de her disco. Jeg har kun negler, der ikke hører det. Jeg hader at høre på, jeg havde det så meget. Jeg havde det fucking meget. Men jeg tror, jeg får udstillet den her. Og men Loki, er den ikke også dækket? Den dækker fucking Prøv at se, hvor sticky den er. Du har også sat den. Det er dårligt. Prøv lige at kigge på mig. Men jeg har jo også sat det omvendt. Jeg har sat det. Nej, det er jo rigtigt. Nej, prøv at kigge på pakken. Det er jo næsen. Men jeg troede, det var fordi, at du ved... Ja, det troede jeg også. Men